Er det ikke noget med, at inde i dem der frikandeller, den er fyldt med gluten? Og jeg kan ikke så gerne tåle gluten, fordi så får jeg udslettet over hele min krop. Ja, vi står herovre i Ølgod Kulturhus, og jeg står her med Helle Bruun. Og Helle, revyen i år, hvad blev det for noget? Det blev sjovt, kan jeg sige. Ja. Det blev også rigtig, rigtig hyggeligt. Ja. Det bliver også lidt anderledes for publikum at komme ind og se i dag, fordi vi har valgt i år at lave publikumsrapport, sådan at det skulle være en mulighed for, at alle kan se lige godt. Og det har faktisk været noget, jeg har tænkt over lige siden sidste års revy, at det er vigtigt for mig, at publikum kommer ind, og så kan de se noget. Så det har vi prøvet på at se, så vi håber på, at nu kan alle publikum se, uanset hvor de sidder henne i salen. Da I sad og skulle til at skrive drejebogen om den nye revy her i 2020, hvad var tanken da? Der var mange tanker, men først og fremmest så var det egentlig, det kom så egentlig til, vi sad til sådan noget hyggelig aften en aften, og så er der en, der siger, prøv lige at høre her. Og så blev vi enige om, at det kunne være meget sjovt, hvis det var det, ligesom var det, der var det gennemgående tema. Så det handler egentlig rigtig, rigtig meget om, prøv lige at høre her med forskellige ting fra Ølgod. I særdeleshed faktisk. Vi har faktisk utrolig meget lokalt med i år. Jeg vil så dermed sige, at selvom man kommer udefra, så kan man sagtens se revyen alligevel, fordi man sagtens kunne forstå det. Men vi har faktisk været heldige at få rigtig, rigtig meget lokalt med i år. Ja. Og så synes jeg, at jeg kan sige, at det er en super god revy, og det er et mega godt hold. Altså, de leverer virkelig varen. Og vi er i den situation, vi står her mandag, og vi har faktisk først premiere på torsdag. Vi er klar. Vi er klar til, at publikum de bare kommer og giver dem al den opbakning, der skal til. Lige inden vi lukker ned her, prøv lige at komme med lidt fakta. Det er, hvornår spiller I? Vi spiller på torsdag, der har vi premiere kl. 19.30 hernede på Kulturhuset. Og hvis man skal være så heldig at få billetter endnu, så skal man kontakte vores billetdame på telefonen. Og det kan man finde inde på vores hjemmeside. Men fredag aften, der har vi fuldstændig udsolgt. Men der er stadigvæk billetter torsdag og lørdag, og vi glæder os til at se jer. Ja. Hvis nu at de skal se Ølgod-revyen, hvorfor skal de se den? Og der kigger du der. I skal komme ind og se Ølgod-revyen, fordi at I skal komme ind og få et rigtig, rigtig godt grin og en hyggelig aften i en hyggelig atmosfære. Hvad nu, hvis vi laver en grøntsagsret med spækkerner og kød ved siden af?